Ja, hej, mit navn er Svend Kuling, og jeg er taget herned på Svendborg Børnehospital. Jeg står her på kræftafdelingen, hvor de små børn har modtaget kemobehandling, og derfor smider håret. Men vi andre, vi skal ikke smide håret, nej, vi skal bare nøjes med at smide halstørklæderne, for det er nemlig ikke kemostrålerne, som vi skal bekymre os om. Nej, det er det bestemt ikke. Det er tværtimod de dejlige solstråler, der så småt er begyndt at titte frem, og vi kan forvente helt op mod 20 grader henholdsvis onsdag og fredag. Og der vil være let til jævn vind fra sydøst. Så det er jo nærmest nogle sådan rigtige sommerdage, vi skal til at have her. Ja. Nej, så husk nu solcremen, ikke også? Men nu tror jeg, at jeg vil smutte ud herfra. Der er simpelthen sådan en rigtig kedelig stemning herinde. Det er der godt nok. Da. Nej, ud i det gode vejr med mig. Så jeg takker af herfra. Det var Svend Kuling, tilbage til jer Gejls i studiet. Hej.